Første kampe, så der skulle gerne være flere kampe i mig. Held og lykke på vejen i hvert fald, og tak fordi du kom i aften. Jo, tak. Kom. Og vi fortsætter fra boksningen, skal vi til ishockey. OB's ishockeyhold er klar til slutspil om medaljer, og det blev en kendsgerning efter weekenden sejr på udebane her i weekenden, hvor man vandt med 6-1 over Herlev. OB møder nu onsdag aften Rødovre, det bliver i Aalborg Skøjtehal, og det er altså i det første semifinale opgør. Men som det turde være kendt nu, så går man altså ind til de afgørende kampe uden den ekstra forstærkning, Heinz Ehlers ville have været i de forestående spændende kampe. Den kortvarige flirt mellem Heinz Ehlers og OB blev aldrig til noget. Forbindelsen mellem de to parter blev skabt, da aalborgenserens uoverensstemmelse med hans svenske klub, AIK Stockholm, brød ud i lys lue for et par uger siden. Så kontaktede OB ham med henblik på at få med i de altafgørende runder, som de kommende uger skal placere guld, sølv og bronze. Intet i de danske regler var til hinder for, at Heinz Ehlers kunne gå ind og forstærke OB i disse sidste kampe i sæsonen. Nogle mente dog, at det var forkasteligt, at en så afgørende joker kunne trækkes ud af armet så sent på sæsonen. Og dem, der mente det allermest, det var OB's nærmeste konkurrenter om medaljerne. Rødovre, Herning og Herlev. De truede alle med at boykotte slutspillet, hvis Ehlers fik spilletilladelse for OB. Men inden det udviklede sig til den helt store skandale, trådte den svenske ishockeyunion til og forhindrede det. De svenske regler siger nemlig, at spillere fra den svenske eliteserie ikke må spille for to klubber inden for samme sæson. Skandalen var undgået, men AaB gik glip af et virkelig trumfkort. Og for Heinz Ehlers betyder det, at han ingen kamptræning får op til verdensmesterskaberne, hvor han er udset til at være den danske profil. Selvfølgelig er jeg lidt skuffet, fordi at chancen til at skulle få lov til at spille her, de var store lige en overgang, men inderst inden der vidste jeg måske godt selv, at chancen de var virkelig de var små for, at vi ikke skulle komme til at spille kampe. Du havde ikke selv forventet, at det faldt i hak, det her? Nej, jeg synes, der var for mange brikker i spillet, som skulle falde på plads, så jeg tror heller ikke rigtigt på det. Og det er en virkelig klassespiller, udover det sædvanlige, de aalborgensiske ishockeypublikum dermed går glip af. 9 år har han spillet som professionel i svensk elitehockey. 220 eliteseriekampe på banen har Heinz Ehlers, som allerede som 16-årig tilbage i 1982 skiftede fra IK Aalborgs 2. divisionshold til Leksand. I Leksand var han de næste 7 år og var blandt andet med til at vinde sølv i sæsonen 1988-89. De seneste 2 sæsoner har han så spillet i AIK Stockholm. Men her faldt han i unåde og er definitivt færdig i den klub og med den klub. Jeg er måske lidt kontroversiel, men jeg har spillet så mange kampe i eliteserien, og var den forhold, der spillede tredje flest eliteseriekampe, ikke? Og jeg turde sige noget til træneren, ikke? Også når jeg anså, han er fejl, og det anså jeg tit, han havde, så sagde det til ham. Og der er ikke noget med dine sportslige præstationer på isen at gøre? Nej, tværtimod. Det har de faktisk også gået udtalt i avisen i Sverige. Det var ikke på grund af mine hockeymæssige kundskaber, jeg blev fyret. Det var mest på grund af, at jeg ikke kunne tige stille på de rigtige tidspunkter. Sidste uge kom Heinz Ehlers tilbage til Danmark og til Aalborg, som han forlod for nu altså 9 år siden. Men han må nøjes med at træne sammen med AaB, hvor han i øvrigt aldrig har spillet. Og formodentlig bliver det heller ikke til noget i denne omgang. Selv er dansk-svenskeren nemlig indstillet på at tage endnu nogle år udenlands med ishockey som erhverv. Og måske kan de forestående verdensmesterskaber være et slags springbræt til at komme videre i karrieren. Jeg er selvfølgelig interesseret i at komme videre, men jeg tror ikke, der kommer alt for mange folk udefra kigger på det her VM her. Det er nok min gamle meritter, jeg skal tænke på, hvis jeg skal videre her. Du mener, der kommer ikke nogen store opkøbere og ser på CVM? Nej, det tror jeg ikke. Altså, det har for lidt sportslig værdi for dem. Både sportsligt og økonomisk vil lande som for eksempel Tyskland og Schweiz være oplagte mål for en klassespiller som Heinz Ehlers. Erfaringen i netop disse lande med svenske spillere er dog meget begrænset. Og Heinz Ehlers er et stort navn i svensk ishockey, så sandsynligheden taler for en tilbagevenden til det svenske. Jeg vil gerne fortsætte i Sverige. Det vil jeg altså komme til en topklub i Sverige, men efter alt, hvad der er sket nu, så tror jeg nok, at chancerne de er ret små for, at jeg skal komme til en topklub igen. Men, altså, jeg er interesseret i at flytte til Schweiz eller Tyskland. Der spiller de også god ishockey, og der er gode penge at tjene, så altså, det interesserer jeg. Nu siger du, det er ligesom at lukke landet måske i en topklub i Sverige. Hvorfor er det på grund af det, der er sket nu her, eller hvordan? Ja, det tror jeg. Altså, det, alle folk de læser aviserne, dem som interesserer sig for hockey i Sverige, ikke? Og det er klart, at De tænker selvfølgelig over de sager her, ikke også? Så jeg tror, at som du siger, det er nok noget at lukke land. Men foreløbig gælder det altså verdensmesterskaberne i C-gruppen, hvor Ehlers er en af de danske nøglespillere. Sin store rutine til trods har han blot spillet omkring 30 landskampe for Danmark.
En overgang sagde han simpelthen nej tak til at være med, og i perioden 1984-86 var han automatisk udelukket. I det tidsrum var han nemlig svensk statsborger. Om de danske chancer ved VM, siger Heinz Ehlers. Nu kommer det lidt an på, om vi får de her andre spillere hjem, som spiller i den svenske elite, Jens Nielsen og Jesper Duus og Søren Truesen spiller i USA. Det gør selvfølgelig meget, om de kommer hjem, men jeg tror selv uden dem, der skal vi nok have en chance for at være blandt de fire bedste, som rykker op i B-gruppen. Hvad er det, de der svenske spillere, som for eksempel der selv kan, som danskerne ikke kan? Frem for alt så er det erfaring at spille mange kampe på højt niveau, med i højt tempo og sådan der. Og jeg ved ikke, altså de er helt enkelt bedre end de danske spillere, ikke også? Det tror jeg, det er det vigtigste. Ja, så vidt Heinz Ehlers. Og det er altså onsdag aften, at OB skal forsøge at tage det første skridt i retningen af en medalje.